Det var en meget trist dag, og det regnede og var rigtig koldt. Æblet og gulerødden var også ked af det. Jeg savner ham så meget. Også mig. Undskyld, jeg slog en bøvs. Men jeg savner ham alligevel så meget. Også mig. Vi nåede ikke engang at blive kærester. Nej, men vi vil da blive kærester. Det var før jeg fandt bladet. Jeg kan ikke snakke ordentligt mere. Jeg er helt vildt ked af det. Nej, du lyver. Det var efter bladet faldt ned. Nej, det var ikke. Jo. Men skal vi ikke komme kærester nu så? Nej, det har jeg ikke lyst til. Nå, men vil du så ikke holde om mig, så kan jeg fortælle, hvordan det skete? Ja. Det startede jo med, at det regnede helt vildt meget, og æblet, det frøs så ufattelig meget, fordi den var så våd og gennemblødt. Hej du, skal jeg komme og varme dig? Det sagde bladet, så den kom hen og passede på, at æblet ikke blev vådt. Men så kom mandarin og skubbede æblet ned, for den ville jo ikke have, at bladet og æblet blev kærester. Så lå bladet ned ved alle de andre døde blade. Så blev æblet totalt ked af det. Mandarin ville jo ikke skubbe bladet ned. Han ville skubbe æblet ned. Men nu var det jo sket. Så æblet blev nødt til at være ked af det hele sit liv. Ja, det var sådan, det skete. Det var nemlig sådan, det skete. Og nu har jeg ikke nogen, som jeg kan elske. Selvom jeg elsker dig, Gulerod. Men du vil ikke være kærester med mig. Jo, skal vi ikke bare være kærester? Ja, og så lever vi lykkeligt til dags ende. Ja. Giv mig et kys. Måske kan vi også godt få nogle blade som børn. Ja. Så bliver de sådan nogle lækre sille. Ja. Men jeg troede egentlig, du var homoseksuel. Jamen, det er jeg jo. Er jeg så en mand? Ja. Nå, så vi er begge to homoseksuelle. Ja, vi kan bare adoptere børn. Ja, nogle lækre bladesild. Ja. Farvel du. Vi skal lige købe et hus. Ja, hej hej.